sagt gør vi nu klar til festfyrværkeri, som jo egentlig skulle have været designet til i går aftes, men grundet omstændighederne bliver det altså lavet en lille smule om, så det er dagsfyrværkeri. Hvad det så består af, det kan I se om ganske få øjeblikke, når vi lige får ryddet banen for diverse personel. Det er allerede Oh!